Svjatjenko, det bliver 3-1 nederlag her i Brøndby efter et rødt kort til Paulinho efter 40 minutter. Hvor afgørende bliver det for kampen? Jamen, det bliver selvfølgelig afgørende. Jeg synes egentlig, vi har kampen, hvor vi gerne vil have det langt hen ad vejen, og så ændrer det sig totalt, jo, kan man sige, på et splitsekund, og det må vi jo bare i kampens hede ændre, og det gør vi jo egentlig, synes jeg også, langt hen ad vejen ind i anden halvleg gør vi det hæderligt, indtil de så scorer til 2-1, og så bliver det pludselig et andet udtryk, som de kommer med, og vi skal op og jagte, hvor vi havde håbet på, at vi kunne holde den på et uafgjort langt hen ad vejen. Ja, langt hen ad vejen i anden halvleg, der er det nemlig et kompakt forsvar, som det ser ud. Hvordan føler du, I løste den opgave første halvdel af anden halvleg der? Jamen rigtig, rigtig fint, og jeg føler egentlig, at der er fint styr på det. Men da vi så lukker dem ind, og de får muligheden for at komme ind og få et indlæg, så ændrer kampen sig totalt, og vi begynder at jagte, og så får vi dødstødet til 3-1. Det betyder, at forspringet ned til netop Brøndby, det er på et point i tabellen. Hvordan ser du på de sidste tre kampe? Hvad bliver afgørende der? Jamen, det bliver vores adfærd og vores motivation i forhold til, at vi har alt i vores egne hænder, og det er trods alt stadig bedre, end at have smidt det hele på gulvet, og det har vi slet ikke, men vi glæder os og ser frem til, at vi kan afgøre det selv, og allerede på hjemmebane mod Randersen, der har vi muligheden. Og den kommende uge skal vi da netop bygges op til Randerskampen. Hvad tænker du, vi skal bruge den på? Jamen, jeg tænker, at vi hurtigst muligt skal børste det her af os, og erkende, at den er totalt åben igen, men livet er også bare nogle gange, det ikke er så nemt, og fodbold er slet ikke nemt nogle gange, så vi står jo i en situation, som er uhyggelig og uhyggeligt spændende, men noget, som vi alle sammen er klar på at gå ind og levere på.